At bedrive forskning kræver, at vi på UCN kan leve op til en række standarder i forhold til, hvordan forskningen planlægges, gennemføres og publiceres. Ansvarlig forskningspraksis omhandler planlægning, datahåndtering, forfatterskab, publicering, samarbejde og interessekonflikter. Det betyder, at vi skal overholde forskellige nationale, internationale og institutionelle standarder. Vores forskning skal være ærlig, gennemsigtig og ansvarlig. Alle, der er involveret i den forskning, som bedrives af UCN, har et ansvar for at sikre en ansvarlig forskningspraksis. Det er dit ansvar at sørge for, at forskningen lever op til disse standarder. Også hvis du kun støtter op om forskningsprocessen, eksempelvis som leder eller administrativ support. Hvis du ikke lever op til de opstillede standarder, kan det have konsekvenser for dig og for UCN. Derfor er der udarbejdet politik for ansvarlig forskningspraksis ved UCN. Hvis der opstår tvivl om, vi lever op til standarderne for ansvarlig forskningspraksis, kan der være tale om tvivlsom forskningspraksis. Det kan i særlige tilfælde have karakter af videnskabelig uredelighed. Hvor grænsen mellem tvivlsom forskningspraksis og videnskabelig uredelighed ligger, er defineret i lov om videnskabelig uredelighed. Her defineres videnskabelig uredelighed som fabrikering, forfalskning og plagiering. Alle på UCN er forpligtet til at reagere, hvis man opdager, at der ikke leves op til de opstillede standarder. Og UCN er forpligtet til at handle på alle henvendelser. UCN skal selv håndtere sager vedrørende tvivlsom forskningspraksis, men er forpligtet til at videresende sager om videnskabelig uredelighed til Nævnet for Videnskabelig Uredelighed. Det er alvorligt at være under mistanke for enten tvivlsom forskningspraksis eller videnskabelig uredelighed, så sørg for, at du ved, hvilke krav og forventninger der er til dit arbejde. Det kan du blandt andet gøre ved at læse politik for ansvarlig forskningspraksis ved UCN og deltage i kurset Ansvarlig Forskningspraksis, som udbydes gennem Læringsakademiet. Det er et svært område, for der kan være mange hensyn og gråzoner, men du kan altid få hjælp og rådgivning. Ret henvendelse til den fortrolige rådgiver. Spørg hellere en gang for meget, end en gang for lidt. Du kan finde mere information om ansvarlig forskningspraksis på UCN intern under Forsknings- og Udviklingsafdelingen.